Danmark skal ikke kun være verdensberømt for at tale om klimaet. Vi skal være verdensberømte for at gøre noget ved det. Folketinget er et af de mest energislugende parlamenter i Europa. Derfor er der brug for en gennemgribende, demokratisk og grøn fornyelse af Christiansborg. Lad os vise vejen og sikre, at Folketinget bliver verdens grønneste parlament, til inspiration for lovgivningen, vælgerne og den demokratiske proces. Når metroen om 5 år rykker ind på Gammel Strand, rykker bilerne ud af Christiansborgs gårdsplads. De folkevalgte får kollektiv trafik til døren. Med varmepumper leverer Frederiksholms Kanal varme om vinteren og køling om sommeren. Det årlige energiforbrug til opvarmning falder med 260 ton CO2. Der indføres intelligent styring af lys, IT-udstyr og ventilation med varmegenvinding. Herved spares årligt 475 ton CO2. Borgen pakkes ind i en højisoleret klimaskærm af glas, fiberdug og nanoskum. Skærmen samt isolering af det eksisterende tag reducerer CO2-udslippet med 435 ton årligt. Indeklimaet forbedres mærkbart. Bygninger er ikke statiske objekter, men dynamiske projekter. Facaden mod Slotspladsen har indbygget lavenergibelysning og kan fungere som en stor skærm, hvor tingets debatter kan vises, og meningsmålinger og valgresultater. Slotsgården overdækkes. Luftskiftet sker med naturlig ventilation. Tårnet får en funktion. Der spares årligt 460 ton CO2. Solafskærmningen udgøres af påtrykte solceller efter nyt dansk patent. Energitilskuddet svarer til en årlig besparelse på 440 ton CO2. København får et nyt byrum, demokratiets plads. Her møder politikere og vælgerbefolkningen hinanden i et smukt overdækket uderum. Man kan kigge ind, man kan se ud, der er hul igennem. Der er brug for et forbillede, der skal få gang i energirenoveringer over hele landet. Energirenoveringen af Christiansborg er en mega god forretning. Christiansborg statuerer et eksempel, der er mange milliarder værd. Christiansborg, verdens grønneste parlament.